Velkommen til vores første video på den her kanal. Men ja, det er jeg sammen med Mr. Kaptajn Kage, og det er mig, RoyalGamer.dk. Det er det bare vores deles kanal, da vi sådan begynder at filme lidt på, og sådan noget. Der er allerede nogen, der ikke har lavet en intro, og logo, hold kæft, jeg taler meget. Ja, det gør du. Ikke standard. Det er fordi, at vi laver for det med lige for tiden, der laver vi rigtig mange videoer sammen. Tænkte vi, hvorfor fanden kan vi ikke bare lave en kanal sammen, som det kan komme op på. Og så tænkte vi, at vi spiller begge to meget Minecraft, hvorfor laver vi ikke en Minecraft Let's Play? Og jeg har skrevet ind på vores kanal, at I meget gerne vil foreslå spil, vi kan spille og sådan noget, så skal vi nok kigge på det, hvis det er noget, vi synes er interessant. Ja, men der er mange af dem, de bliver ikke sådan nogle købte spil. Vi vil mere sådan nogle gratis spil, og for eksempel vores Steam og sådan noget der. Ja, selvfølgelig hvis I foreslår, hvis der vil også komme Black Ops. Der kommer rigtig meget Black Ops. Fordi vi spiller rigtig meget Black Ops lige for tiden, så... Fuck, der er meget sukker her. Og det er det, jeg er inde på min private server, så I kan ikke få IP. Det er bare en lille privat server, jeg har, hvor jeg spiller med dem, jeg kender. Bare lige en lille info. Ja. Der er 20 slots, men det er bare fordi, jeg ikke gider at sætte dem ned. Og det vil være sådan, at han optager første episode, så optager jeg... Filmer for hver vinkler. Hvor meget uld har du? Jeg har nok til to senge. Okay, men så gider vi ikke nok flere, så kan vi lige så godt gemme dem, hvis vi skal lave en forfarm eller andet. Og som I kan se, har vi nogle star tools. Ja, og vi må gerne TP. Ja. Fordi ellers så bliver vi helt fuldstændig blaf væk. Ja. Vi vil starte med at skaffe lidt træ. Ja. Det er første gang, han bruger fraps. Ja, men jeg synes godt, det kører fint. Ja. Det kører. Luk nu røven, kylling. Fordi han gider ikke at bruge det der bandicam. Nej, for jeg har cracket fraps. Jeg er ligeglad med, om Dave finder ud af det. Jeg er ikke bange for, at Dave melder det eller noget. I cracker bare ting. Ej, det er ikke mig, der har bedt ham om at crack det. Det er det faktisk. Nej. Det er det jo. Ej, du siger bare, at du har fået lidt penge. Styrede penge, så vil du først være fandme bedt om at købe det. Fordi man køber tingene. Det er meget vigtigt. Ja. Jeg har selvfølgelig købt alle spillene. Jeg har ikke cracket det eneste spil. Nå, men det tror jeg sgu lige, du havde, tænker jeg garanteret. Ja, det tror jeg. Men det har jeg altså ikke. Jeg har pengene. Bare ikke lige frem til fraps. Ej da, det har du ikke penge til. Nej. Jeg har ikke cracket fraps, jeg har fraps. Jeg har købt det, ærligt og ærligt. Inde på fraps egen hjemmeside. Og til at starte med i denne let's play, skal vi skaffe noget mad. Så vi kan få noget mad i maven. Jeg har sgu med så pork chops. Fordi vi skal have noget mad i maven, sådan til at blive kaldt spise. Og det er mad, ikke? Jeg har 7 kop på, jeg har 7 grisekød. I'm totally hardcore. Og ja, jeg får snart en gamercomputer. Den kommer så til at blive meget bedre til at optage spil og sådan noget der. Så kan han optage full size, der for det er whole size pis. Ja. Lige nu spiller jeg faktisk på en bærbar. Synes du, den kører sgu meget godt. Der er sådan HP. Gang når jeg lige får nogle penge, så køber jeg også en opgradering til min computer. Min computer er fin nok, den kan optage alle de spil, jeg spiller, og kan køre dem på høj grafik og sådan noget. Så det er ikke det, men altså, den kan blive... Sådan noget som Black Ops, det kan sagtens optage det, men kan ikke lige optage det i ultragrafik. Når der er TP'er til dig, så synes jeg sgu, jeg lægger lidt. Skal også lidt der. Faktisk så har jeg også overvejet at lave noget Skyrim, men det bliver på min kanal. Ja. Fordi at man ikke rigtig spille Skyrim online. Han kan selvfølgelig være med i baggrunden, men altså, så vil det ikke rigtig være en video med os begge to. Det vi oplever her, det er kun gameplay med os begge to, og begge to er med. Presses. Jeg har også tænkt sådan lidt om at købe Crysis egentlig. Crysis 3? Måske lave noget let's play med det. Crysis 3? Ja. Kan man egentlig spille det online? Ved jeg faktisk ikke. Ja, og I må gerne lige komme med nogle kommentarer om dage, I kommer til, om der er noget, vi kan gøre bedre. Men ja, der er en, der snart er færdig med vores intro her for 20 minutter siden, tror jeg det var. Der sagde han, at den ville være færdig inden for en halv time. Ja, det kan være, den kommer på den her video. Hvis den ikke kommer, så skal I ikke sige, åh, der er ikke nogen intro. Ah, det kan godt være, den ikke lige er helt færdig. Den bliver sgu 6 sekunder. Jeg tror, jeg skulle se, at den bliver 6. Ja, den bliver totalt sexet, ikke?
Beast mode. Åh, ja. Og vi spiller med MC Patcher og jeg spiller ikke med det, for jeg blev lidt til BDCraft. Ja, men min Minecraft, det begyndte at bokse, det begyndte at lave en eller anden mærkelig boks, så jeg blev nødt til at slette hele mit Minecraft. Jeg slettede bare hele min Minecraft mappe, så jeg har ikke nogen. Og det var mig, der sagde, at han skulle gøre det. Ja. Jeg slettede bare hele. Jeg bruger min hjerne. Ja. Vi skal lige ned og have noget sten, så vi kan lave noget ting. Ja. Husk at lige tage lidt tid, fordi jeg tror ikke folk gider se helt vildt lange episoder. Nej. Men jeg begyndte at vende mig til at holde øje med tiden. Det er ikke bare god. Jo, det er det sgu. Vi er i vores mål med den her let's play, det er selvfølgelig at komme langt og få en charting table og få alle de der lækre ting, man kan få nu om dagen. Og komme til at nakke Ender Dragon og ud af bossen. Og hvis I kan lide det, så skriv det der. Så må I sgu meget gerne like og subscribe. Subscribe, hvis I kan lide det, vi laver. Det er meget vigtigt, det betyder meget for os, fordi så bliver vi færdige. Jeg har 22 pork chops. Jeg hugger også lige noget træ til huset. Jeg er kommet op på 11 subscribers. Ja, jeg kommer op på 33. Ja. Det er også fordi vi bruger den her channel til at se op til vores egen channels, fordi vi er uden. Og vi bruger den også til at subscribe af andre kanaler, hvis selvfølgelig også godt kan lide. Den her channel, det er ikke sådan den, vi logger ind på normalt. Hvis jeg skal ind og se en video, så er jeg sandsynligvis logget ind på min egen. Det er det bare sådan en lille hygge channel, hvor vi er. Det er bare sådan, hvordan vi sådan optager med hinanden her fra nu af. Og jo mere populær den er, jo flere videoer vil der komme, fordi at hvis det bliver sådan en, hvor der bare ikke er nogen, der gider at se det, så kommer vi nok til at holde op med det. Hvis det bliver en, der kommer til at være mere populær end vores normale channels, så vil vi selvfølgelig nok lave en del flere let's plays med på den. Så kommer vi nok til at fokusere lidt mere på den. Og jeg må meget undskylde, hvis der er lidt mørkt. Ja, fuck det. I kan klare det. Du kan spore det inden brighten og så opnede ind i Minecraft. Jeg har skruet den fuldstændig op. Hvordan skal vi lave vores hus? Det skal jeg nok lave. Så længe at du bare lige placerer en furnace. Jeg placerer to. Jeg har ikke rigtig noget kulde. Så må vi brænde med noget træ. Husk ikke at brænde med råt træ. Husk at tage planker først, for det får du meget mere ud af. Ja. Så. Der er noget jern her. I den anden ovn, der tror jeg lige, at jeg sætter noget pork chop til at koge. Ja. Så fælder vi lige noget mere træ, fordi vi skulle lige så godt udnytte tid. Og så skal jeg også til at lære ham at bruge Windows Live Movie Maker. Ja, det er ikke ligefrem den bedste til. Det er heller ikke det. Jeg har en halv hunger tilbage. Må jeg ikke tage den her mad? Jo, jeg har 2,5 med mere. Så vidt jeg kan lige gøre noget normalt. Så nu burde sværhedsgraden være på normal. Godt. Så vi kan ikke dø af mest mad, men det er altid godt at have det, sådan, så vi kan sprinte og sådan noget lort der. Skal vi ikke sige, at vores videoer de cirka kommer til at vare 20 minutter? Jo. Men hvis I selvfølgelig gerne vil have den lidt længere, så kan det godt blive det. Ja. Det ville også være lidt dejligt, fordi det er hyggeligt at sidde og filme nogle gange. Ja, vi kan også bare filme 2 episoder, og så bare splitte dem op lige midt i det hele. Sådan lige sige, vi stopper lige for nu af, og så er det 30 sekunder efter. Hej igen! Ja. Det ved jeg ikke, om vi kommer til at gøre her. Det bliver bare lige en lille startvideo. Hvor vi lige kommer i gang og forklarer lidt. Ja, den kommer nok til at hedde første video på vores kanal. Nej, den kommer nok til at hedde et eller andet Let's Play Minecraft. Ja, det tror jeg nu også med. Ja, det her det er mere egentlig en video, hvor vi lige forklarer lidt om, hvad vi vil lave på den her kanal, og så spiller vi lidt Minecraft, fordi vi har sgu tænkt os at lave noget Minecraft. Husk lige at tage saplingsene, sådan, så vi kan plante noget. Jeg har en stack uden. Ja, vi kan lige så godt udnytte tiden fornuftigt, og så bare få fældt en helvedes masse træer. Der er en ulv, der efter et får. Lol. Lad det allerede blive nat. Skal vi ikke lige lave en seng? Jo. Mere mad. Lad os lave en sådan bok, så jeg spiste et stykke mad. Så har jeg stadig mad i hånden. Så bokker den sådan, så jeg kommer til at spise et stykke mad mere. Det var slet ikke meningen. Jeg laver lige en jernpickaxe. Fordi det kan vi godt lide. Klamme svin. Nej, jeg joker bare. Puha. Så ligger du. Hey, dig. Ej, jeg kan ikke det der. Dumme æble. Du må leve der alligevel. Sover du ikke, eller hvad? Jo, jeg ligger faktisk og bobler lidt. Hey! Hey, dude. Seriøst, læg dig ned og sov. Okay. Lad du bokke i sengen. Lol.
Hvad er det? Jeg tror sgu lige, at jeg lægger mig den anden vej, så jeg kan holde lidt øje med dig. Jeg er bange for, at du ligger deroppe på mig. Nej, vi skal lige prøve noget. Nu ved jeg godt. Og for helvede! Det var ikke det, der var meningen. Hallo, Carl, læg dig ned og sov. Okay, men vi skal sove i køjeseng. Gå og slip now. Okay, vi skal lige sove i køjeseng. Hallo, nej, men jeg dør, når der er spawner, så. Jamen, vi fjerner dødet igen. Så det sover vi i køjeseng. Jeg sover jo også. Nå, godnat! Lol, ja. Hey! That's not fair, dude. Dude. I'm slapping you. I'm slapping you next time, dude. Og vi skal også lige have noget birketræ med. Kæft, jeg har mange saplings. Ja, det har jeg fandme også. Jeg har bare sådan 28 saplings. 28. Men vi skal have nogle af dem, så vi kan. Jeg har 36. Så vi kan få noget træ der, hvor vi skal bo. Det er vigtigt. Det er vigtigt at have træ i mine kraft, når man skal overleve. Vi lader lige der er kullet mad. Hvis I gerne vil se mere end os, og bare ikke kan få nok, så kan I bare gå ind og tjekke vores egen channel. Vi har også vores egen channel. Gå ind og tjekke dem ud. Ja. Der uploader vi også gameplay. Der blotter vi også lidt. Der laver sådan nogle flotte videoer. Oh my god. Flotte videoer, de dumme svin. Vi skal lige let's do this fuckro. Nej, det her træ, det ser sgu godt ud. Det kan jeg sgu godt lide. Det var et eller andet forkert, men det kalder vi den. Det kalder vi den. Let's do this. Let's do this fuckro. Fucker jo. Men det er jo dejligt at få træ nu, hvor døde min økse har chance, at jeg bliver nødt til at hakke med hånden. Hvordan så vi har snydt os til de her. Hej med dig, du. Og tak. Jeg kaster lige min axe ned til dig. Vi skal finde ud af, hvor vi skal bo. Lad os bo den der vej. Præcis den der vej. Nej, whatever. Vi tager sgu lige de her to ting med. Vi skal lige have det med. Kom så, let's do this way, my friend. Fuckro. Nej, jeg kommer og redder dig, din dumme ulv! Hvorfor redder du ulven, når det er foråret, der bliver nakket? Nej. Vi går den her vej. Det var den vej, der jeg kom fra. Hold kæft. Det var det. Jeg er ligeglad. Kom jo, den her vej så. Skal vi ikke gå ned i den her grotte og få nogle ting? Vi har alligevel masser af mad med. Og der er noget iron. Iron, ja, vi skal også snart til at stoppe den her EP. Ja, EP. EP. Episode. Episode 1. Er noget i ro. Skal vi ikke lave nogen? Nej, vi har sgu ikke noget kul. Vi bliver nødt til at finde noget kul. Og der er creeper. Hej creeper! I got you! Gotcha. I got you! I got you! Dejligt med noget jern. Hvorfor fuck er der ikke noget fucking cool i den her fucking cave? Fordi du er dernede. Hold nu kæft med det diamant. Det kan godt være, der kommer nogle små lagspikes i mellem. Det gør da ikke for mig, jeg har en ordentlig computer. Ja, du har så også lavet den her stationær, ikke? Nej, din far har lavet den. Før det havde jeg sgu da også bare en bærbar. Men den var en god bærbar. Så jeg kunne. Ja, der laggede jeg heller ikke. Jeg lagger ikke så meget. Det er nu med, hvordan jeg kører på short render distance. Lol, kører du på short? Jeg kører på fire. Men okay, jeg tror jeg kører op på. Jeg gider ikke, jeg kører den højere end fire, fordi det gider jeg ikke. Fire. Mange FPS kører du på, når du har sat for reps, der kører på 30. Jeg kører på 140. Nej, jeg har den på 25, og den kører sådan 25 præcist. Jeg kører den bare på 120 til. Nej, vi har ikke engang været den her vej. Hold kæft, der var også mange ting. Der er også bare mange caves og alt muligt pis. Nej, vi skal lige bare tage noget sand med. Skal jeg løbe bruge det? Der er en zombie. En zombie! Zombie penis. Hey, der er en der vej her. Vent lidt. Godt, der er kul! Kul. Første stykke kul, vi har fundet.
i hele den her episode. Nå, men jeg tror sgu også, at vi siger farvel i den her episode. Vi skal sige farvel sammen. Ja, okay. Sæt dig her. Tak for den her gang, og vi ses i den næste episode. Hej, YouTube.